Laust tog endnu et par skridt mod boksen, men tøvede. Hans mund var klæbrig, og pulsen hamrede i hans hals. Paul var sunket sammen i stolen. Der var noget unaturligt over den stilling, han sad i, og da Laust kiggede nærmere efter, opdagede han, at gulvet var dækket af en mørk, blank overflade. Blod fra væg til væg.